Horsens Statsfængsel, også kaldet Slottet, rummede i mere end 150 år nogle af de mest farlige kriminelle og mordere, som Danmark kunne byde på. Fængslet er blevet tømt for længst, og i dag står kun de lange, gule mure og vidner om den frygtelige fortid og alle de sørgelige skæbner, der har været inden for murene her. I dag er der nogen, der tror, at der er noget efterladt i det gamle fængsel, som nu er på vej til at gøre sit indtog på den nye, flotte Slotsskole. Vores historie om mordene på Slotsskolen startede på en helt almindelig skoledag, hvor alle børnene var samlet til morgensamling på den store trappe. Alt åndede fred og fordragelighed på overfladen. Skolen synede som almindelig, men lige under overfladen lurede faren, og inden længe skulle skolen få brug for hjælp fra superdetektiverne Sherlock og Laura i 3. C. Sherlock og Laura var søskende og begge glade for at synge, så derfor var de selvfølgelig med i klassens kor til forårskoncerten. Selvom alt så normalt ud på overfladen, lå det onde og ventede lige om hjørnet. Simone, Malene og Alicia havde fået lov til at lege alene i hallen, da de pludselig hørte noget. Malene og Alicia besluttede sig straks for at undersøge, hvor lydene kom fra, men Simone blev stående tilbage. Tør vi at gå længere ind? Ja. Vi kan prøve. Kom. Jeg er mørkeret. Jeg prøver lidt. Men jeg er altid mørk. Simone ventede længe på veninderne, men til sidst gik hun hjem. As the footsteps get closer, so is death. Det var blevet nat på Slotsskolen, men denne nat var ikke som andre. Der var noget nyt og ondt, der bevægede sig rundt i gangene på den nye skole. Den næste dag på det gamle fængsel så alt ud som en helt almindelig dag,
Men hvis man så rigtig godt efter, kunne man på de gamle mure, på pigtråden, træmmerne eller de mange kameraer godt fornemme, at det var her, at der var sket mange ting igennem årene. Bag fængslet lå nogle gamle skure. På skolen var der frikvarter, og ingen vidste, hvad der snart skulle til at ske. Slotsskolen var en flot skole, så derfor havde skoleinspektøren bestemt, at efter sommerferien skulle alle børn gå med skoleuniformer. Men det var skolens elever langt fra enige i. Sekretærens skrig var for længst forstummet, men den næste dag gik snakken, hvad var der egentlig sket? Så det var nu, at Sherlock og Laura skulle til at i gang med opklaringen. Et mirakel. Ja, tak. De mordere er godt nok kloge. Hvis vi finder det lige, så skal det godt nok være et mirakel. Men det er aldrig et mirakel, fordi vi finder aldrig ud af, hvem det var. På grund af dig. Ja, hvem der sagde? Vi finder aldrig ud på grund af dig. Du tror hele tiden, det er selvmord. Det er det jo også. Nej. Det er jo også, der ligger en pistol lige ved siden af ham. Eller var det et mordbog? Det var den mordbog. Så med det der, det er ret til, at jeg får at tage her. Klart bare rig menneske. Ja, det kan du. Hvem der selv. Se, vil vi nu eftersøge hele stedet igen, og se om der er et eller andet spor eller noget, for eksempel blodstumper. Eller for eksempel din hjerne. Ja, hvem der selv. Ja, tak. Vi er nødt til at finde det mordbåben. Ellers hedder jeg kraftedeme med konkurrol. Altså, du kan mere til at finde det lige. Ja, det er mig, der efterfører hele stedet. Ja, men det er mig, der kan kloge sammen flot. Ja, det er mig, der er kloge over i det her spil. Ja, men det er mig, der er flot. Ja, hvem der siger. Som bror og søster var Sherlock og Laura ofte uenige, men det onde var stadig på skolen. Ja, det er aldrig spor. Ja, men aldrig det spor, og det gør nok ikke mirakel.
Miraklet dukker ikke bare op af den blå luft. Ja, du vil ikke godt være et mirakel. Ja, og faktisk, vil vi overhovedet binde det lige, så kan det godt nok være et mirakel. Ja, sidst nu har vi sagt mirakel mange gange. Ja, har du brugt mirakel meget? Ja, det tror jeg. Ja, det tror jeg faktisk. Og samtidig med sporet, hvis der overhovedet er noget spor. Sporet dukker jo ikke bare op ud af den blå luft. Og netop da dukkede sporet op ud af det blå. Ja, du trækker noget. Det kører stadig. Kom. Jo, igen. Kom. Sherlock og Laura fulgte blodsporene hele vejen ind på kontoret forbi det gamle Franz Jäger pengeskab. Hey, se! Ej, se. Murvåbnet! Murvåbnet. Altså, jeg vil ikke se mere på det. Jeg har allerede trådt 2 gange i det. Ja, men det er et spor. Det betyder, at skoleinspektøren ikke begik selvmord. Der er nogen, der har myrdet ham. Politiet havde opgivet efterforskningen af mordet på skoleinspektøren, så nu var det hele op til Sherlock og Laura. Nede i gymnastiksalen stod Laura og talte med Simone. De snakkede om Paul, som gik og drillede. Han kan ikke andet end at drille. Ja, han er bare så skide irriterende hele tiden. Ja, og i dag der rev han sådan en lille pige råd. Jeg kan næsten tørre det slet ikke være mere. Alt det døde, det er sket her. Og siden vores inspektør døde mærkeligt nok. Det er skide irriterende. Men til gengæld finder vi snart ud af, hvem det var, der dræbte vores inspektør og alle de menneskerne. Er der egentlig noget galt? Jeg tror, jeg ved, hvem det er. Ved du, hvem det er? Simone og Laura snakkede videre, men Simone følte sig usikker og ville først fortælle Laura i morgen, hvem det var, hun havde mistænkt. Simone var ikke klar over, at det onde kiggede hende over skulderen, alt hvad hun foretog sig. Jeg tror, jeg ved, hvem morderen er. Hvad? Inde i elevatoren følte Simone sig sikker nok til at hviske til Birtdal, hvem hun havde mistænkt for mordet på skoleinspektøren. Hej, Birtdal. Nej. Nå, hvad er det, du har Birtdal fortalte Sherlock, at Simone havde sagt til ham, at hun vidste, hvem morderne var, og det var lige inden hun blev slået ihjel. Men Birtdal ville heller ikke fortælle, hvem det var, først i aften, først når han var væk fra skolen, og faren var overstået. Hej, har I fundet ud af, hvem der har slået skoleinspektøren ihjel? Nej, ikke nu. Vi mangler stadig efterforske hele lokalet og hele skolen igen. Og det bliver svært. Og ved du hvad? Du skulle til at gå op i din klasse. Det er ikke noget for dig. Det er voksensager. Og plus, skoleinspektøren blev myrdet af en eller anden, der godt kan lide dødningshoveder og store sko. Hej hej. Vi ses. Jeg tror, jeg har fundet ud af, hvem morderen er. Sej. Ja. Mig og Sherlock har næsten rendt ud. Okay. Jeg har næsten fået det at vide. Det er mærkeligt. Det er næsten ikke rendt så meget ud. Nej. Det går stadig godt. Se, der stod ind i billedet lige der. Jo. Alright. Jeg har nemlig fået det at vide, at Simone og Sherlock har fået det at vide af Birtdal. Okay. Ja. Hej Sherlock. Nej. Jeg kan få videre Birtdal, at jeg har sagt, at Birtdal ved, eller måske ved, hvem morderen er. Jeg får det kun at vide i morgen. Nå, han må undskylde, forbryderne klarer ikke sig selv. Ja, for det er jo dine hunder på sig, så hører jeg ikke.
C havde dansk, og timen den var snart ved at være slut. Der var kun lige Simone, der manglede at komme op og læse. Simone, kunne du komme herop med din lektie og din læsebog? Ja, godt. Du kan lige komme over på den anden side for dit spil. Så må I godt gå til frikvarter alle sammen. Jeg venter. Du venter til Simone, det er bare i år. Ja. Og så går I bare ud, så lukker jeg efter her med nøgle. Ja. Simone gik til frikvarter, uden at vide, at hun lige havde drukket saltsyre. Der kommer 2 mor på bare 2 minutter. Bare 2 dage. Det er Ja, jeg har forstået den, Pipens. ja, men det er mærkeligt. Nu er der endnu en, der benytter. Og hun er død i sandkassen. Sherlock og Laura talte om dødningehovedet, de havde fundet. De ærgede sig over, at Simone ikke havde kunnet nå at fortælle, hvem det var, hun havde mistænkt for mordene. Men snart skulle de få en ny chance. Du er rigtig dum. Alicia kaldte Paul for alt, hvad hun kunne komme i tanke om. Men hun lovede ham, at det sidste ord i den her sag var ikke blevet sagt endnu. Det onde trives i kælderen på Slotsskolen. Men hvis man forsøger på at følge ondskaben, forsvinder det ud i det blå, så let som ingenting. Endnu en sko? Nej. Mit spor! Hej! En mis! Det er Birgit! Ja, det er ham der. Godt, helvede der også. Endnu en. Du, Birgit, han vil jo give dig spor. Ja. Og nu er de forbandede mor, der er også på spil. Vi er nødt til at binde dem. Ellers er hele skolen tabt. Ja.
hvis det aldrig sker. Tænk på, hvis der måske med alle de andre børn. Ja. Og Birger havde tænkt på at fortælle mig, hvem der var... Hun troede, hvem der var morderne. Det er godt nok irriterende. Ja. Hvor mange... Hvad nu, hvis vi bliver de næste? Ja, tak. Det vil aldrig gå godt. Nej, så hele skolen var en stor begravelsesplads. Poul stod og talte i telefon med sin storebror, uden at ane, at faren lurede lige bagfra. Det der også godt være ude for. Ej, jeg laver ikke noget. Vi har været der. Vi har været inde i gymnastiksalen. Der er ingenting. Ja. Men det her lige vi fandt i dag, det er faktisk cirka her. Okay, så det er der, der top. Og skoleinspektøren blev myrdet her og her. Og vi fandt en pige her. Okay, vi drak 2 steder på en gang. Det taler mig vel. Så vi så blodsporet hen ad gangen her. Det mener jeg heller ikke engang her, så om stoppet lige der, så man kan finde til kontor. Ja. Og det eneste måde, vi kan regne det her ud på at finde ud af, hvad morderen er. Vi har i hvert fald fundet ud af, at de er skaderne og stoffer. Det har vi. Ja. Ved du også, Flere i 1000 gange. Vi må hellere tage den frem for sjov. Ja, faktisk. Ja, hammer mørkt. Nå, i min højre lommelygte. Gang op. Hey, men skyld, jeg kan forstå. Ej, det er der. Hold da op, menneske. Men det her er noget. Vi er nødt til at til hele lokalet. Fra hver en krog. Og hvad er det, Grøver? Jeg Gang op. Ja. Ja, sted. Ja. Hey, det er så. Hvad er det? Hvad? Godt, mange jeg var på den her dag. Det er vist op på Kalderborg. Nej! For helvede, den der! Nej! Kom så. Hey, stop. Jeg har nok tabt den her. Kom her. Det er en dum. Sherlock og Laura fortsatte eftersøgningen af de besatte børn ind i det ukendte. Hvad Sherlock og Laura lavede i det uvisse, ved ingen. Men pludselig en dag skete det nede i kælderen. De besatte piger, Alicia og Marlene, vendte pludselig tilbage. Men Sherlock og Laura har ingen siden set. Og det var slutningen på vores historie om mordene
på Slotsskolen. Det er mærkeligt, der er kommet 2 mor. Ja. Jeg tror, jeg ved, hvem morderen er. Hvem? Tre, 2, 1. Super. Og så en sidste gang. 3, 2, 1.